jeg forudser, at han går op og snakker på scenen, og jeg så spytter og spytter cirkler omkring ham, fordi jeg synes ikke, han virker som en særlig garvet teknisk værre. Vi skal battle M-Dog den 6. april, så han får set noget godt battle rap her i foråret. Jeg tror ikke, der er noget, Flammen gør bedre end mig, rent battle rap teknisk. Han kan freestyle en lille smule, men altså, når det kommer til at skrive en battle rap, så er der ikke den disciplin, hvor jeg egentlig bor over ham. Jeg går bedre end Kars, da jeg rapper bedre end Kars, og jeg har mere sceneerfaring end Kars, og jeg er mere komfortabel i at levere i performance-delen. Man skal ikke tage fejl af Kars i sparsen, man skal ikke sove på Kars, bare fordi han er ny. Og jeg forudser, at det bliver en fucking tæt battle. Man må helst ikke spoil noget og sådan noget der, men til folk, der ikke har set battlen, så har jeg vundet. Fordi fuck dig, din Lars. Din fucking taber. Jeg gør bedre end min modstander, altså Drillo. Det er, at jeg føler, at jeg har nogle bedre rim end ham, og jeg føler også, at min linje slår en lille smule hårdere. Jeg tror, han rapper lidt, så tror jeg, rapper lidt, så tror jeg, han rapper lidt. Så gør vi det nogle gange og sådan noget, og så river han rundt, dræber ham fuldstændig. Nej, de skal dø. Prøv at flow. Jeg skal ikke tage mere. Jeg vinder stort mod M-Dog, så vi ses den 6. april. Vi skulle have battlet for længe, så vi skulle have battlet i 2022. Skulle vi have battlet til december, så kunne vi ikke. Men kan du ikke løbe længere? Nu ejer jeg vodka. Og karma indhenter. Alle veje i den her battle, men jeg tænker, at jeg vinder. Men nu må vi se underværket 6. april. Hilde Lars, der skylder din mor børnepenge. Din fucking nar. Hils data. Det kommer til at blive en fucking underholdende battle, og jeg glæder mig bare til at battle den 6. april. Vi ses. Jeg synes, han skulle være beredt på, at få en skide god aften, hygge sig, dø lidt.